Det er i dag den 10. februar, klokken er 19, og velkommen til Sportsnyhederne. Efter en ellers god periode for Frederiksberg Idrætsforening med 6 point i de sidste 3 kampe, lykkedes det desværre ikke Københavnerklubben at få point i dag imod Bramming IF. Vores reporter har fanget FIS Venstrebak, Joachim Skåning. Værsgo, Sebastian. Ja, tak for det, Peter. Jeg står som sagt her med Joachim Skåning. Joachim, I er utroligt tæt på de 2 point i dag. Hvad er det præcis, der gør udslaget? Jamen, det er en masse ting. Bramming, de spiller en rigtig god kamp i dag, og vi kan ikke helt få tingene til at køre. Hvad er det helt præcis, I ikke kan få til at køre? Det er vores returløb ind i midtzonen. Det er simpelthen ikke godt nok. Der får vi ikke lukket dem godt nok ned. Men hvad er det helt præcis, at I ikke kan få til at køre? Det er jo vores angrebsspil. Hvis vi afslutter dumt, så løber Bramming kontra med os og straffer det med det samme. Du får en vigtig rolle i kampen, da du får din tredje 2 minutter, og dermed får et kort. Hvordan ser du selv, eller hvordan føler du, det gør en forskel? Det er selvfølgelig ærgerligt, at det sker, men det er jo sådan noget, der sker en gang imellem i håndboldkamp. Det ser ud som om, du ikke er enig med dommeren. Hvordan ser du selv situationen? Ja, altså det er jo dommeren, der har fløjten, og det er ikke mig, så det er ham, som bestemmer. Hvordan synes du, Bramming spiller i dag? Jeg synes, de overrasker rigtig positivt. De kæmper rigtig godt, så de spiller rigtig god kamp. Så du er tilfreds nok med jeres egen præstation, men Bramming spiller godt og overrasker og vinder kampen? Ja, men det er selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke går hen og vinder. Det synes jeg. Der er jo stadig gode muligheder for, at I kvalificerer jer videre i turneringen. Er det stadig noget, I tror på? Ja, det gør vi naturligvis. Men det er jo for eksempel sådan en kamp som i dag, at vi skal vinde. Det må vi simpelthen ikke tabe. Så du er optimistisk omkring jeres chancer? Ja, naturligvis. Tak for det. Tilbage til dig, Peter.